Азбирец, Бокетти, Ромуло, Изучаку. Контролирует мяч и пас в штрафную. Не берет на себя почему-то Алан Чочиев, хотя явно совершенно по своим техническим возможностям он может обыгрывать защитник. Чтобы Рубин продолжал в том же духе. Следующий матч у казанцев в Москве со Спартаком на открытии арене. Jeg kan huske, der var et interview med Esbjerg-træner Niels Frederiksen. Lad os lige se situationen her med Midtjylland på bold. Det er farligt, da Friberg lige ved at miste den til en vågen. Isuna, som ligger og lurer. Læg med højre benet. Godt arbejde af Daniel Larsson. Emil Lyng udfordrer Larsson. Og de bakker hinanden godt op. FC Midtjylland rent defensivt. Der er hele tiden en ny. Og lave keeperskift til FC Midtjylland. Og der er statistik jo også ubarmhjertigt, fordi det er jo nemmere for en målmand at redde bolde, hvis det er skud for distancen. Isuna. Lidt forvirring der i debutturen fra Jesper Lautsen til Larsen. Ole som altid. Ja, det er det. Som at se dig i gamle dage. Bare det ikke ind i handskerne, der er glas, så er det så lever med sådan en der. Du har gang kugleramme her. 4-1, 3-1. Anders Christiansen stadigvæk med det defensive ansvar på midtbanen. Men altså Uffe Bæk mere centralt. Så har vi altså virkelig en fodboldkamp her. Ja, de kan ikke regne med at få så store muligheder ret mange gange i den her anden halvleg, så de skal simpelthen sparkes ind. Og det Meget fint på fødderne. David Jensen normalt havde en enkelt kikser imod Brøndby, som kostede mål. Når Peter Ankersen og Eddie Gomes og Ryan Johnson indledte netop Nordic Bet Ligaen. Ja, netop. Det tager tid. Του Λάουριντσεν. Είχε πρώτα επαφή με την μπάλα. Αν πρόλαβα να δω καλά τουλάχιστον, θα μας διαφωτίσει το replay που θα δούμε σε λίγο. Ζήτησαν πέναλτι. Og den halverer sådan ind i pakken. Større held med at løbe forbi ham, end de plejer at have. Han plejer at stå dernede som Bank of England og lukke af for alt, hvad der kommer mod ham. Det gør han så i situationen her godt. Isuna. Ellers når de kommer i løb. Det er altså en af de absolut største forsvarsprofiler, som han remplacerer i Svirchenko. Jeg synes også, at de spiller rigtig flot fodbold OB i perioder. Selvom Midtjylland helt afgjort er inde i kampen igen nu. Skidt aflevering igen. Det er noget af det, vi var inde på i opsagten, som jeg nåede at registrere i Suna. Indimellem er en lille smule uopmærksom. Ja, han kan tit komme lidt ud af balance. Han er lidt... Under 21 international. Touch on by Kochukwu. Well, they're just simply not keeping possession. It's all Spartak, and they're very confident, very composed, very comfortable on the ball. Easier to defend. There's Bocchetti. Rasmussen. Og sæsonen Steffen Rasmussen, som vi ved er en rutineret målmand. Det er en midtstopper og en målmand, der har præsteret godt. Det er hårdt at undvære. Bølgebryder Isuna.